Vi har en opfordring til rytterne. Den går ud på, at når I er færdige med at ride inden på banen, og vi så måske kunne overtales til at skride af udenfor, så der bliver lidt bedre plads i opvarmningshallen. Tusind tak. Næste rytter på banen er start nummer 16, Simone H. Christensen på løbsports og Rhode Island. Start nummer 17, det er Vibeke Vestergaard, holder klar. Og start nummer 18, det er Jørgen Tørnes og Leone, er klar på overgang. Resultatet fra Sisse Kjær Bakkerhaus nærmer vej til at blive 0 fejl i fase i tiden 27,06. Og det er en forhold til første plads.